Hvornår skal vi ud og cykle? Jamen, vi starter jo i marts, forhåbentlig. Hvis det ikke vinder alt for hårdt, så skal vi til at starte med at træne. Det bliver rigtig spændende. Jeg er Søren, og jeg er ansat i Diabetesforeningen. Og jeg hedder Bjarne, og jeg er holdkaptajn på det nye Team Diabetes Recycle More-hold. Og når man nu har besluttet sig, hvordan kan man så ellers tilmelde sig til motionsholdet, eller det der lidt mere øvede hold? Jamen, man er velkommen til at fat i mig og ringe til mig. Og det kan man selvfølgelig læse mere om inde på Recycle More, men man kan faktisk også søge derinde om at komme med direkte på holdet, så man søger om optagelse. Alle motionisterne, de kan gå ind og læse lige nøjagtigt, hvor vi har tænkt os at stille op, og hvilket løb det er, hvordan man melder sig til, og hvilke længder de kan tænke sig at tage. Vi cykler lige fra 25 km op til 140 km også for motionisterne. Sådan. Vi har besluttet at lave cykelhold, fordi vi vil have flere danskere ud at cykle. Det er godt for sundhed, det kan forebygge type 2-diabetes og andre kroniske sygdomme. Derfor så vil vi gerne invitere alle danskere, høj som lav, tykke som tynde, og som har lyst til at komme ud og køre nogle motionsløb her i foråret. Vi starter ud i det jyske, der er løb på Sjælland, og alle kan være med. Vi cykler 25, 40 eller 75 eller 100 km, alt efter hvad man magter. Og derudover så inviterer vi til, at nogen, der har lyst til at være med lidt mere ambitiøs og tage med på nogle længere ture, hvor vi skal træne en hel del i foråret. Man skal være villig til at træne 6-8 timer. Kompetencerne i at cykle er ikke så vigtige. Jeg har god mulighed for at træne jer op, og det er så for folk, der bor i det storkøbenhavnske. Vi har 2 ture på programmet. Den ene det er Post Danmark Rundt på ca. 800 km, og den anden det er en tur til München i september, hvor vi skal ned og deltage i en stor diabetesmesse. Det lyder spændende, det der til München. Når vi nu cykler helt derned, er der så ikke noget med, der er Oktoberfestival, eller hvad? Jo, tilfældigvis så ligger der en lille konference, vi skal ned og besøge, som lige ligger op til den, så det glæder vi os selvfølgelig også til. Men først og fremmest så er det kammeratskab, vi bygger op under træning og turen, det er rigtig, rigtig spændende, og jeg kan godt garantere folk, hvis de vil investere den tid, det tager at træne, og det tager en 6-8 timer om ugen, så får de en fantastisk oplevelse for livet. Det er sådan, at hvis man nu skal være med på holdet, så koster det i underkanten af 10.000 at deltage til München, og på Post Danmark Rundt er det lige godt 8.000 det koster, og det er så inklusiv en hel pakke med både hoteller, forplejning og også en cykelpakke med tøj til alle ryttere. Ja, og også til jer motionister, der bliver der også mulighed for at tilmelde jer. I kan gå ind og kigge på, eller se mere på recyclemore.com. Der kan man gå ind og se, hvornår løbene er, hvornår det passer jer, og der bliver også mulighed for at købe vores fine cykeltrøjer og andet cykeludstyr, og det er klar fra en gang her i slutningen af marts, begyndelsen af april måned.